Frihed for mig, når jeg surfer, betyder, at jeg kan have det sjovt med mine venner, og jeg kan få den fede følelse ved at komme op på en bølge, men samtidig så kan jeg få ekstremt meget ro i hovedet ved at høre bølgerne suge forbi mig, og have de andre have en fest rundt omkring mig, og bare generelt bare nyde at være ude i vandet. Jeg hedder Cassandra, og jeg går på surf- og skilinjerne på Nordsjælland Fri Fagskole. Når man er ude på vandet, så føles det fantastisk fedt. Det er så sjovt at finde en rigtig god bølge og se, hvor langt du kan komme ind, og se, hvor lang tid du kan komme op og stå, se om du overhovedet kan komme op og stå. Det er en fantastisk følelse, og det er sjovt, og jeg håber, at alle vil give det en chance. Nordsjælland Fri Fagskole har hjulpet ekstremt meget ved at vise den rigtige teknik for at gøre det, og hjælpe en med at læse bølgerne og læse vinden, så du ved, hvor du skal stille dig for at fange de fede bølger, og den rigtige teknik på at komme rigtigt op, så du kan komme op og stå. Man får ekstremt meget selvtillid, når man første gang kommer op og stå på et surfbræt og prøver den der mega fede følelse af at følge bølgerne. Det kan hjælpe en i hverdagen med at tænke, okay, det her det er svært, men jeg kan godt, og der er nogen, der hjælper mig med det. Jeg har fået ekstremt gode venner gennem surf. Du kommer alle på hinanden på en helt anden måde. Det er meget mere sårbart, fordi du er ude på vandet, så du skal også stole på hinanden på, at hvis der sker noget, så er det der til at hjælpe dig. Og du finder en ny følelse, som du måske ikke har andre steder. Fordi det er en helt enestående følelse at komme op på en bølge. Og det, at du har nogle kammerater, der får den samme følelse, eller hjælper dig med at få den følelse, det styrker fællesskabet enormt meget.